Vi vil gerne slutte med at have lov til at præsentere os selv. Normalt, når man præsenterer orkestret, altså når vi spiller på større steder end her. Ja, så siger jeg, og herude på min højre fløj har jeg vores fantastiske guitarist Henning Krav. Og enhver der sidder dernede, det gør for det første, at han ikke er fantastisk. Og for det andet, så er det slet ikke det, jeg mener. Jeg tænker, herude på højre fløj har vi ham, der altid kommer for sent. Det er træls. Og ham, der altid skal låne mine cigaretter. Og, ja. Og herude på højre fløj har vi Ulla Gudjonsson. Og så tænker jeg, her har vi ham udlændingen, der altid stjæler billedet. Han er træt. Og her på min venstre fløj har vi Edgar. Og så mens jeg siger det, så tænker jeg, her har vi ham borgerdyret, som kommer og siger, må jeg godt låne din bil? Og når han så har lånt den, så siger han, ved du hvad, sidst jeg kørte i toget, der så jeg en artikel i sådan en reklameblad, de har. Og med dem, der kører i toget, de er langt mere intelligente end dem, der har bil. Jamen, de har lavet en medieundersøgelse over det. De læser mange flere bøger og drikker meget mere te end dem, der har bil. Tak for lånet bilen. Her har du nøglerne. Der kom en lille bule. Og det nu. Ja, jeg kan vist lige nå at drikke en bajer. Men nu er jeg jo en rigtig kunstner, det har jeg jo nok opdaget. Jeg er en rigtig kunstner, som vil ind til selve sjælen af tingene. Ja, I skulle høre mig, når jeg læser digter op, for eksempel. Blade. Skygger. Punktum. For eksempel. Ja. Og derfor er jeg en rigtig kunstner, og det jeg har skrevet den sidste sang, som handler om os alle sammen. Sådan at vi kan, hver især kan præsentere os selv, uden at jeg skal have dårlig smag i munden over det. Og jeg vil virkelig, hvis det bare bryst frem, havde jeg nær sagt, så kunstnerisk er det. Vi starter. Og så takker vi af med den sang og siger tak for en rimelig aften, altså bortset fra betjeningen. Jeg er en dejlig dreng. Tak skal du have. Og jeg synes, jeg synger smukt. Mit gebis er nyt og næsten ikke brugt. Jeg vil være star. Så pige, kom og kys mig, vær nu rar. Skal lige gå intro, ikke? Ja, altså der kan også gå ild i gamle huse. Ja, nu står jeg her igen. Og min bas, den er sat til. Jeg vil spille som Niels Henning Ørsted. Ja, jeg vil. Jeg vil være stolt. Han vil være stolt. Men
Niels Henning, han har luret mig. Ja, han har. Jeg kunne få et job hos Van Nu spiller jeg i Caravan. Jeg vil være star. Han vil være star. Jeg har luret Paganini. Ja, ja. Jeg beklager mig, da han glemte teksten. Det er træls. Ja, jeg står og bare beder om råd. Det er faktisk et digt, jeg vil fremføre. Jeg vil være